Gutter, skal I lige se min mit setup her? Det er sådan her, når jeg tænder min skærm, så ser det altid ud sådan her om morgenen på skærmen. De står og blinker, de her to skærme, den tredje skærm fucker op. Af en eller anden mærkelig grund, jeg ved ikke, hvad grunden er, så skal jeg tænde, slukke tredje skærmen her, og tænde den igen, før det alle sammen virker. Det gør jeg hver morgen. Jeg ved ikke hvorfor, der er sikkert et eller andet galt i min indstilling. Asus tænder derovre, der er et eller andet galt, men jeg ved ikke, hvad det er, men sådan er det bare. Goddags. Det var ikke det, vi skulle snakke om. I dag, farmand her har ikke rigtig sovet i 2 dage. Ja, jeg har, jeg ved ikke, måske sovet 6-7 timer på 2 dage, Goddags. Den er ikke god, vel? Det er den sgu ikke. Men her er vi, og ja. Vi rammer haven, Goddags, uden søvn. Så det er fuld lort hovedpine. Men skal vi ikke aftale, at vi rammer haven i dag med en lille is? Var det ikke noget med det? Det synes jeg, at vi skal gøre haven med is i dag. Jeg ved ikke, hvor meget fodboldhygge der kommer, fordi jeg er helt smadret i hjernen, Goddags, men vi kan se på det, ikke? Ja, i dag, Goddags, der ruller have. Jeg magter ikke at spise morgenmad lige nu. Jeg er helt væk, Goddags. Du fatter det. Jeg er helt, helt væk. Det magter jeg simpelthen ikke. Jeg magter simpelthen ikke at spise morgenmad lige nu. Jeg er helt væk. Har jeg ikke en is til? Hvordan havde jeg ikke det? Så ja, jeg er helt smadret, Goddags, men der er ikke noget at gøre. Så må jeg tage en hovedpinebælter senere, og så må jeg tage en lille lur eller et eller andet. Der ved jeg ikke, altså. Så må vi finde ud af det. Der er jo ikke noget at gøre. Det er jo også sådan, når man både skal lave 4 YouTube-kanaler, man skal være farmand, og når man er farmand, kan kose ned til det her ord her, til det her ord. Er du klar? Farmand kan kose ned til lige præcis det her, og det er tidligt op. Det er sådan set det der hårdeste ved farmand, det er tidligt op. Og er det hårdt tidligt op? Nej, det er det ikke. Problemet er, hvis man går i seng. Jeg tror faktisk, jeg sov klokken 4-5 stykker, fordi vi streamede til klokken 2, og så jeg Netflix på fuld klima, og jeg kunne ikke sove, og jeg var helt færdig for dagen i går også. Så farmand, det er farmand, det er tidligere op, ikke? Så i dag er det hovedpine, Goddags, men det stopper jo ikke dagen for at connecte. Nu vil jeg streame lidt. Jeg dropper løbbånden lige nu. Jeg vil streame lidt. Jeg vil lave et par videoer her om morgenen. Jeg skal også finde ud af, hvornår jeg laver videoer. Jeg tænkte egentlig, at jeg ikke vil streame om morgenen. At jeg ikke vil streame om kun streame om aftenen, og så bruge dagen på at være farmand på, og så farmand plus lave videoer, og så streame om aftenen kun. Men jeg tror, jeg skal streame, jeg laver videoer, fordi at streame, det giver den der, du ved, bum, don't know, vi fucking er der. Det giver en fornemmelse, og hvis jeg laver reaktionsvideoer, så kan jeg jo lave dem på stream. Du ved, det kan man jo lige så godt gøre. Så det tænker jeg, vil gøre. Jeg tænker, jeg skal lave en fodboldquiz. Og måske et par reaktionsvideoer. Jeg har en Jordi Gade video, jeg skal reagere på. Jeg har også et spørg kaster video, jeg skal reagere på faktisk. Så det kunne jeg egentlig lave et par stykker med det. Goddags, vi får en lækker dag. Men ja. Jeg savner tiden i Sverige. Hvor vi streamede hele dagen i Sverige jo. Men med det store mænd, at vi stoppede streamen hver aften kl. 10. Jeg ved ikke, om I kan huske det, hvis du var der i Sverige siden 2018, at streamen stoppede hver aften kl. 10. Og så lavede vi godnat-video efter det, hvor vi stod i køkkenet. Der er mange, der har sagt faktisk, at de godnat-videoer, hvor vi hyggesnakkede i køkkenet sådan en halv time efter streamen. Altså, hvis vi streamede, så godt nok også, vi var i køkkenet. Men det var nogle af de bedste videoer faktisk. Det var det, hvor vi ligesom gik igennem dagen. Hvad var der sket i dag? Hvem havde donatet 1 milliard subs og så videre, du ved, ikke? Alt det der, det ja. Det var stort. Det var nogle store dage i gang i Sverige. 2018 var lækkert år, Goddags, men må ikke at 2021 også kan blive lækkert. Vinkemissen, den virker ikke. Hvorfor gør den ikke det? Det er fordi at den har ikke sovet, ligesom drakkefar. Goddags, vi ses. Jeg rammer haven i dag, så hvis du godt kan lide havecontent, hvor farmand spiser en is, så se med senere på kanalen. Mit navn, det er Sovemis.